Og nu, mine damer og herrer, Rasmus Seebach og hans guitarist. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak, fordi at, vi måtte komme her i aften. Tusind tak skal I have for det. Og ja, tak skal I have. Vi er meget glade for det. Vi vil egentlig gerne starte med at dele et par visdomsord med jer fra min far. Det lyder sådan her. Disco tango à la carte. Og godt med garnityre, flugt og fart. Og det er et råd, man kan bruge både i livet og i køkkenet. Tak skal I have. Men nu vil jeg gerne synge en af mine egne meningsfyldte sange for jer, og jeg vil gerne præsentere for min guitarist Leffe. Og ligesom min far, så synger jeg jo også på dansk. Yeah, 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 yeah. Baby, jeg var tom lige fra start, ved ikke hvad jeg skulle sige. Det endte med en kliché, bare noget med en kælling. Og alle folk kan se, den er gennem mig. Jeg er en fucking klovn. Med flødebolle, hår og tekster fyldt med ord som yeah, yeah. Og bladen, den var en kæmpe fejl. Jeg skulle aldrig have generet dig, lykken er gjort. Jeg tjente kassen i fjor, yeah. Og bladen, den siger ikke en skid. I bedste fald, at den spilder tid. Jeg ville ønske, jeg havde noget at sige, men jeg er nødt til bare at gentage. Jeg gentager det samme, det samme, det samme. Strofe for strofe for strofe, kun ord. Jeg gentager det samme, det penge, det penge, det penge. I banken, i banken, i banken. Jeg elsker, jeg elsker, jeg elsker skud dem, for jeg gentager bare det samme. Yeah, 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 yeah. Giv en hånd til min guitarist Leffe. Yeah, yeah. Og tak for jeres bidrag.